Jeg prøvede faktisk det at køre anti-iver. Ja, når du var ikke der, du sagde det bare generelt. Ja. Man skal bare fylde de her pile. Der er pile hele oven. Kørte du ud i rockeren der i venstre hele vejen? Hva? Kørte du i venstre hele vejen ud? Hvad er det? Er der rockeren der? Her? Ja. Så er det bare varmt.
Altså, de er pisse mærkelige, de her nedkørsler. Det er større. Ja. Der skulle det givet gas, skal jeg ikke? Det har det sgu lidt hårdt. Nå? Nej. Man skal bare virkelig lige have lav fart. Og så køre den rigtige linje. Nå? Ja, ja, det er den sværeste. Men man skal bare holde tid højre. Og så lave sådan en lille knæk ind mod venstre, og så ud igen. Halvvejs ned eller sådan noget. Vil du ikke køre, Sofie? Hold, kom. Der er ikke så galt ud. Ja. Ja. Jeg skal også lidt mere luft i. Okay, for os.
tænkte, når du kommer her næste gang, så er du fuld. Fordi jeg tror, at de der bakke, de er stejle nok til at have til en idé. Jeg tror sagt, man kan køre fuld her i forhold til hardtail, fordi bakken ikke er så stejle.